Hej og velkommen til. Jeg spiller i Fortnite sammen med Nufi. Og det er sådan, at jeg er simpelthen blevet en laser. Eller det var i hvert fald i et af gamesene. Altså en kæmpe laser. Jeg brugte den der primary rifle. I lilla, tror jeg det var. Og den er blevet laseret af før, sådan, hvor jeg var nede for enden af et bjerg. Og de stod på et bjerg og bare holdt på med den der. De ramte alt. Jeg havde sådan en lidt lignende situation. Bare ikke vist lang range. Men altså, den gjorde ondt. Det gjorde den. Og jeg ved ikke, om Plume bare er bedre på den, end den er på en skar. Altså, jeg har også prøvet situationer, som jeg også ser her, altså det er optaget over 2 dage, og ikke at det gik bare bedre anden dag, men den ene dag, der læser jeg ret meget med den der AR, de få gange vi nåede at spille, dagen efter, der ramte jeg ingenting med den. Det er måske bare ligesom skar på en eller anden måde også, fordi det svinger sgu også lidt, men det var lidt voldsomt med den der, fordi det er når det ikke er noget first accuracy på, det, så synes jeg det er lidt voldsomt, at man så bare kan læse så meget, måske bare mig. Men så slutter lige sådan af med, at jeg bliver laseret, og Nufi, altså det var voldsomt. Så det var måske lidt hævn, fordi jeg læser den anden dagen før, I guess. I don't know. Du må gerne like videoen, hvis du kan lide den selvfølgelig, og så subscribe også. Det vil også kan man stå pris på, og så lad os bare komme i gang. Jeg havde en i grøn. Har du en grøn? Jeg har en grøn, ja. Joink. Det er tak. Det er det faktisk. Bare roligt, der er et pixel med i den her kiste, og du kan mærke. Det var der ikke. Jeg løg. Fuck dig. Dårlig, du ikke lige kunne mærke det. Ja. Den kan vinde folk. Ja! Det ved jeg ikke. Det er sådan noget, jeg går op i, hver gang der kommer en ny åben. Ja, den ser. Men hvorfor er der 3, der spækker mig? Er Xiaomi spæk? Nej, han lige ved børnet, så det tror jeg ikke. Og nu er der 2, der spækker mig. Fanden kommer alle de folk fra? Det er nogen, der er død, som så er. Nu er der 3! What the fuck? Du er bare populær mand. Jeg pumper lær. Det er du meget. Fakt. Jeg glæder mig til, at der er nogen, der... Nej, det glæder jeg mig selvfølgelig ikke til. Men hvis der er nogen, der dræber mig, så har jeg faktisk... Det vil ikke gøre mig så sur. Fordi når de kigger på 5 midtkill, så... så tænker de, hvad fanden det sagde for mig også en gamer. Det er det da. Nå, skal vi køre? Yes. I'm ikke dræber. Wow. Galt endnu. Det er joke. Det er det. Det er sjældent midtkill. Det er kraftet med nærmest Yeti ved her, så. Det er det faktisk. Det er din kiste. Okay. Der er et stort skjold til mig. Kan du meget bedre til at kalde det der, end jeg? Jeg troede sgu ikke, der var så langt ned. Ej, hvis bare du havde 6 medkits. Ja, nu har jeg kun 3, så jeg sparer lige på dem. Åh, fuck, hvordan... What the fuck? Der var 203. Big damage. Fuck, der ville... Fuck! Det er bare en forkert side, jeg ved ikke, hvad jeg laver. Ej, noget ekstra healing havde været lækkert. Men der er mange forskellige. Nufi, Hvad så? Så da Xiaomi han valgte at join partiet, ikke? Åh, men helvede, er det sådan nogle random, der kommer ind nu? Det er vi pimmer i Team Rumble. Åh, men... Fucking hell. Oh my gosh, you're me, you bitch. Oh. Where is the card? Jeg ved godt, hvor mobilen er. Jeg har den. Det skyder en gas can til ham. Okay, den der joke der, den er allerede gammel. Nej, det er den ikke. Jeg vil lige ved at lave en primal shotgun. Det ville være ærligt. Ja, det er vildt. Skal bare hoppe ind til dem. Vent lige, jeg kan lige stinke. Nok den ene. Fragget. Hed. I sæt på mig. Ikke ondt, det er det. Det er kun der en. Jeg kan se den. Ikke en gamer. Okay. Så Strix er lot. Nå, så Trix. Okay. Det ser som sådan at strikke. Men det kan godt være, han sådan, det var hans hobby. Prøv at strikke, når han ikke spiller Fortnite. Det er godt, for det var nære, jeg ved ikke med det navn. Oh shit! Oh my god! Han er... knocked. Controller aimer. Oh, okay. What? Den er jo vanvittig, den her. Hvorfor er Blume så godt på den, når den ikke er first at accuracy overhovedet? Jeg forstår det ikke. Oh!
hvad jeg laver med, han er derude, så skal jeg måske lige gå sådan her. Så er han gemt tilbage i 3. Ja. Gamer. Og så kiggede jeg der bare fra at have... Var det godt? Fuld grøn og halv skjold. Var det ikke en Prime Life, han læste det med? Det tror jeg. Jeg tror, det er ham, der sidder med den. Ej, det er en shockwave, han har. Det var mig. Okay. Han er en del hvid op i knocket en. Okay. Jeg smutter lige over i det moderne. Meget spændende. Men... I død. Han havde boon. Shit, kan du gamer, man. Ja, jeg rammer rigtig godt lige nu. Ja, jeg blev åbenbart headshotet. Nå. De der flopper, der er han. Ja, nok af ham, ja. Jo, de ligger herovre. Jeg ser ikke ham, ja. Og triple blue meta. Nu har jeg tre forskellige. Først så brænder vi ham. Og han er ramt. Og så springer vi ham. Så stinker vi ham. Så shockwave vi ham. Eller skyder ham i hovedet. altså jeg ramte pænt meget ret godt i det game der. Ja, du var rimelig god carry der. Åh. Oh. Fik lige to tandhjul på to slag. Åh, oh, den her bil, du har skadet ned til sådan 200 HP, der fik jeg 3 fra den. Ah, du har altid været heldig, synes jeg. Peek, du vil gerne. Hun crack. Hun peeker igen. Hun er jo crazy, hende der. Hun er nok... Det er ikke nok. Okay, hun er meget lukker, for jeg ramte hende lige... 3 sekunder også. 3. Kom, fisk. I am coming down. Nå, no. Har du fået dem? Ja. Nå, så bliver det bare. Det er ikke lige helt vores boks der, men det går nok. Der var lige en blå pump. Nu er der nogen der. Du har holdt en makeshift indtil videre. Jop. Ej, fuck! Nufi! Jo, bitch. Jeg lavede en primal. Oh my god. Vil du have guld primal i stedet? Ah, det er fint. Han... Don't make that. Jamen, ja, han smadrer. Han tørster dig. Det gør han ikke, jeg prøver ned. Han skal helt ned, hvis det er. Jeg glæder mig til at bare blive skudt her. Ja, han står derovre, han står over nordvest og kigger. What the fuck? Oh, Riz. Okay, du bliver lige... Jeg vil han første mig. Det er jo heldigt. Jeg kunne ramme under der. Skal måske det der kød der? Ja, men det gør jeg også. Jeg skal bare lige hurtigt have en chance for den. Det er... Ja. Han er nok mere liv end dig. Han er nede. Det tror du alligevel. Det bliver primal shot. Nej, nej. Det kom. Skal ikke ud i zonen. Kom igen. der var han det med at snakke dig. Wait, det var ikke... Det er... Holy shit, jeg fik et chok. Okay. Han bygger ikke rigtigt. Jamen, han laser fandme. Han bygger overhovedet ikke, faktisk. Nej, what the fuck? Holy shit, der skal jeg lige have noget skjold, da. Jeg chokede bare væk. Det... Yes, super. Wow. Chokede mig ind i zonen. Nå, så. Der er nogen med mig igen. Ja, der er også et par vildsvin her. Og ulve. Og han skruer ind. Han går bare op igen, alt det ejer. Du havde set. Så er kraftedeme flosser her, hvad fanden? Don't make floss. Buy a defios. Wow. Jeg skadede ham 90. Jeg ramte ham 5. Det her vil jeg så godt team nu, for så skader du mig lige ned, så kommer jeg i jønker. Det er mega godt. Jeg tager også bare alt damage'en. Jamen, det er det. Jeg synes, jeg skulle kun bruge healing på én person. Det er meget bedre. Ja, det får jeg da selv lov til at gå og holde. Det er helt sikkert. Ej, jeg har 12 minis. What? Ja, jeg ved ikke hvorfor. Jeg skal blive bedre til at reload, når jeg går ud af en fight. Det lyder... Jeg tænker ikke rigtig over det. Prøv at høre, når man skifter her. Det er sådan en lynlås, man lyder. Ja. Op. En Seabird. Yes. Jeg har stadig 5 shockwaves. Skal vi derovre af, eller skal vi... Ej, lad os bare gå. Kitty, kitty, kitty. Jeg skyder dig, hvis du tænker. Det tæller. I'm a cat. Så kan du lige så godt. Ja, det. Jeg kan også godt lide, at det er en stor nok trussel, at jeg siger, at jeg skyder dig. Som om, at det var rigtigt.
Dopper instant. Kat. Det er simpelthen nok til at få det der, ja. Og der lander toren, der holder. Det giver det der mechanical parts, hvis det ikke gør, så... Den her gør, og den her gør. Fed, du kender bare alle spots. Jeg har smadret dem der nok gange til at vide, at det er kun de to, der giver. Hvor langt skal vi? Lidt langt. Tror du egentlig kyllinger er client-side, altså sådan deres lyde? Eller tror du, at de siger det samme hos dig? Hvordan siger det samme? Følg med i næste spændende episode. Af ligegyldige ting i Fortnite. Yeet! Jeg køber en blå AR til dig. Det må du meget gerne. Alright. Jeg vil loot it. Jeg committer til Primal. Så man kan få lige så godt bloom. I alt? Nej, kun i... Nej. Ikke i shotgun. Det kunne jeg måske egentlig godt finde på. Ja, det lyder ikke som en masse i det i verden. Du ved, hvad man siger. Det kunne jeg godt finde på. Og det gør man nemlig. Det siger man faktisk nogle gange. Altså, jeg har selv sagt det før, tror jeg. Det kunne du godt have fundet på. Ja, det kunne jeg. Nice. Nej! Oh, dumme fireflies. Hvis jeg var død på grund af det, ikke? Nu, den gør det igen! Jamen, det er virkelig, de er virkelig den. Oh, okay. Lorte traktor. Overhaling. Ja, det må man sige. Så skader den lige lidt, og så kommer du og smadrer den. Så bærer du lige mig ind. Ja. Ej, no. Never in doubt. Kick them out. Jeg kører godt nok ikke særlig pænt lige her. Nå, jeg skal have fundet noget lige. Jeg laver lige en ny bil. Nå, okay, nu er mig. Han er død. Laser! Kæft, jeg laserede det her nu. Så du det? Jeg ramte ham én gang. Jeg ramte ikke. Nå, okay. Sige, fordi så må du må have laseren. Jeg ramte ham ikke en eneste gang. Skal jeg tage et midkit med en? Ja, i stedet for en anden shotgun? Nej, jeg tager to shotgun. Det er altså bare bevis. Det er bare bevis, så vil jeg være det hele værd. Okay. Gang på gang. Jeg er i tre. Åh, han er 1HP om det. Det er hvide skin. En anden død. Jeg virker et boom ikke så godt. Han er meget low. Ja. Nice. Kan jeg sende dig så? Ja. Op og væk. Primal Rifle, nu fordi jeg har godt sagt det. Flere gange. Var det en Primal Rifle? Ja. Ikke 43 der. Den har du kun. Du har aldrig tabt den her. Masser liv. Prøv at sende en boom mega højt op i luften, og så håber på den lander om på. Kan man egentlig det? Jeg ved faktisk ikke. Det fungerede ikke. Oh, han... Det var, han er hvid. Ja. Ja. Det var ikke mange matcher det sidste der. Om den ene, han skaldede mig også bare. Men det der, det jeg siger, Prime Rifle, altså, den gør fandme ondt. Når først bloomede det, den er lige på der, så... Au, laser. Fragget. Jeg går ind des. Ind også. Shit. Jeg springer lige lortet ud. Ja, jeg stillede mig bag Jonesy nu en tur. Stærk Jonesy! det var all Jonesy det der. Jeg skulle måske bygge lidt her, men er det sjovt i det? Ej, det er bedre sådan her. Why are you humping in bull? Ja, wait, jeg gik ind i min, sorry. Bare jeg glemmer hele tiden din ting! You're such... Ja, så skulle du måske have bygget egentlig, ja. Ja, yeah, jeg skal til at sige, så hvis du alligevel går ud, så skal du da bare bygge. Ja, det er mig, vel. Jamen, det må jeg sgu da fikse. Det er virkelig et træls bug, at man ikke kan det. Can you buy doors? Yes. Mr. The Man. Nok en. Danet Chris. Problem? Rykker han så? Jeg flyver. I'm flying to... Han er her. Han har ramt ikke... Ja, du kan se, at jeg ramte ham.
Han er hvid. Han er meget hvid. Jeg tror, er det en... Det er jeg. Hvad? Han ramte mig seriøst med naden. Altså sådan, den ramte, what? Altså. Der er en her med mig. Rack. Ja, jeg løber selv rundt med en primal, den er ikke helt tilfreds med. Jeg ved ikke, når hans mate gør det der. Han hopper ned. Han går ned og skyder ild. Han er død. Jo, fucking. Kæmpe laser! Med ramt to skud, men... Jeg skød heller ikke så mange skud. Altså, jeg tror jo længere afstand man har med den her, som du godt kan lide. Ja. Jo bedre er den. Altså sådan... Men fordi... der skal da ikke for lang afstand. Fordi jeg sagde jo, jeg havde en. Ja, det vidste jeg godt. Jeg er lige stedet efter en mere. Det er virkelig ikke held med at få mekaniske parts i normale biler. Nej. Måske skal jeg bare smide bilerne. Det kan godt være, det er meget... ja. Det er nok ikke en dum idé. Det er ligesom, at jeg er sådan nærmest rimelig god til at få. Du er lidt af en magnet. Det jeg kalder mig selv en konge, men det vil jeg så ikke gøre. Nej, det vil jeg ikke. Man måske egentlig godt, man kunne godt kalde mig kongen af Møtrik-findning. Ja. Det er også noget af en titel af. Findning af i hvert fald. Ja, det er en spændende titel af. Også det. Det tænker. En blå makeshift i en kiste. Let's go, champ. Når man skal på ferie i naturen, let's go camp. Yes, den har du gemt længe på, den der, hva'? Når det lige pludselig bliver meget mørkt inden hos en. Let's go lamp. Oh my god. Det er ligesom, de bliver gradvist dårligere. Det er måske det, der gør dem bedre. Wait, de giver også animal bones. Det giver faktisk rigtig god mening. Han ramte 104. Han er død. Bumblebee. En gamer lige der. Jeg har faktisk aldrig tænkt over, hvis de sidder sådan lige på lidt sådan... Ikke helt i midten af busken, så kan Kone man... Kone kyllingen! Gamer. Get coned. Så kan man se, hvor den er henne. Hvor må skyde den. Okay, hvor mange slag skal den have? Den er da okay med liv, sådan en. Du rammer den ikke engang nu. Okay. Det gør jeg på min. Den står dabber. What? What? What the? Jeg tænkte, den var sådan, måske one shot eller sådan noget. Ah. Okay, man kan ikke smadre den sådan. Bumper det ikke. Men den er der ikke... Nej, det er en primer. Ja. Der var en under mig før. Åh, er det... Oh, fuck. Okay, jeg fandt dig. Også. Ja, jeg blev sgu lukket ned i hans box. Oh my god. Han editede mig bare ned. Fuck, hvor er det dårligt. Der kommer den her. Og så er jeg jo masser af liv her. Du har yeet? Ja, det kom jeg bare gerne af. Og... Skal have dine ting med. Nej, fuck det. Det kommer ikke. Mates. Du skal bare rammes én gang af en god skar. Why? Jeg har fire mechanical parts i min inventory. Ja? Kan jeg få en big pump? Havde du ikke lige det? Ej, han blev en. Jeg er ret sikker på, at du lige smed en lille. Det gjorde jeg ikke. Nå. Hey, I am 100% sure. Det er faktisk ikke langt. Okay, det med, at jeg sagde mig laser, glem det. Jeg kommer ikke til at spille med det der. Det var ikke solgt i hvert fald. Nej, det kan jeg godt se. Han gik bare ned til ham. Han kommer bare til at chokke op. Okay. You can play that game. What? Oh, okay, det var altså meget lige laser, den der, synes jeg. Han var klar på den. Hvordan fanden har han fået så meget liv? Må jeg op med medkit. Ej, det er uheldigt. Ej, jeg godt lige. Jeg synes, tænker på, hvor godt den ramte i går, den der. Så synes jeg, det er lidt ærgerligt, at den rammer så dårligt nu. Ej, jeg har ikke set noget... Nej, jeg kan godt forstå. Jeg har ikke set noget, der skulle overbevise mig. Nope, jeg kan ikke forstå. Jeg er ræs! Njum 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 njum. Kom og se mig. Jeg kommer. Kom TP her. Ja, jeg er ikke først, at jeg kan tage min pistol. Der er noget til dig, som der heller ikke er first shot accuracy på. True. Hov, stort skjold. Jeg har fundet tre store skjold. Han har ramt 100, hans ven.
Det er kun i huset, eller er de stadigvæk der? Ja. Ah, den ene sidder op på den. Han er ikke. Ja, jeg cracket den ene. Min missil. Let's go. En pusher mig. Ikke match. Den anden er cracket her. Han er videre med os. Knocked. Andy boy. Wait, han livede bare med. Er du good? Jeg vil pickaxe sammen med ham. Ah. Jeg pickaxe ham. Kun er et hit. Eller så skal han måske have to. Ah, okay. Det er Markus. Men jeg skal have fundet mig en frog. Ja. Jeg har fundet mig en frog. Okay. Jeg skal have fundet mig en god bue. Det fungerede ikke på samme måde. Når du troede, den bare ville komme frem? Ja, men det var det. der er nogen oppe i crops. Løb ind der. Okay. Men har du smidt nogen pil? Har du... Nej, ikke nu. Jeg har ham stadig. Vent lige, får du tættere på. Jeg har bag dig. Jeg kan bare ikke se, men jeg er for vildt ved at se. Ja. Oh. Du måtte lave sådan en outline eller sådan. What the? Nå, jeg blev skudt for to. Jeg blev skudt både forfra og bagfra. Ja, okay. Jeg opdagede ikke, at der var nogen bag os. Det vidste jeg godt nok heller ikke. Er de på hold? What the fuck? Wow, den hele store flanke stige. Holy shit. Ej, ja, det er jo det der skin, jeg havde stået til sidst. Fuck, jeg nede. Altså... Fyld sniper! Ja, det er... Okay, jeg ved ikke, at jeg føler, at jeg har laset lidt. Jeg også føler, at jeg overhovedet ikke har laset. Det der, det var voldsomt. Og det var vores begge to. Vi har begge to fuld HP, ikke? Og jeg var lidt 10. Ja, jeg er fuld. Hold da kæft.